I IFU har vi i mere end 40 år investeret sammen med dansk erhvervsliv i udviklingslande i Asien, Afrika og Latinamerika. Og siden årtusindskiftet er det gået rigtig stærkt, og mange af landene har haft imponerende høj vækst og stærkt stigende efterspørgsel. Og det, de efterspørger, er teknologier, produkter og serviceydelser, som danske virksomheder kan levere. Så jeg er ikke i tvivl om, at udviklingslandene er de nye vækstmarkeder, også for dansk erhvervsliv. IFU er en selvejende statslig investeringsfond, der hjælper danske virksomheder med at etablere bæredygtige selskaber i udviklingslande. Vi er sat i verden for at skabe økonomisk vækst og beskæftigelse i udviklingslandene. Men vi gør det på et kommercielt grundlag, fordi vi tror på, at forretningsmæssige investeringer er det rigtige redskab til at skabe gode resultater for udviklingslandene og for danske virksomheder. Omsætningen i de virksomheder, som IFU har investeret i sammen med dansk erhvervsliv, er næsten fordoblet i de seneste 6 år. Vi har investeret med IFU første gang ude i Vietnam i 2003, og da det var en succes, har vi så også etableret sammen med IFU i Indien og i Egypten efterfølgende. De sidste 2 år har vi haft vækstrater globalt på 20-30%, og vi har et budget for næste år, der har en vækstrate lige under 30%. IFU investerer egenkapital og lån i selskaber i udviklingslandene og deler den finansielle risiko med de danske virksomheder, der etablerer dem. Når man ser på sådan et land som Kina, så er det stadigvæk en black box for mange almindelige finansieringskilder. For eksempel bankerne er påholdende, og der har man brug for en institution som IFU, der kender Kina og som er indstillet på at løbe en risiko sammen med de virksomheder, der vil etablere sig. IFU bidrager desuden med strategisk rådgivning, både i forbindelse med opstart af selskaber og den daglige drift. I første omgang var det pengene, men i dag kan jeg jo se, at vi har haft glæde af IFU også, fordi de har en Kina-ekspertise, som vi ikke havde, da vi besluttede os for at øge vores investering i Kina. Så kapitalen er vigtig, men det er klart, kan man få penge, hvor der er indsigt, så er det en vigtig dimension. IFU investerer typisk omkring 500-600 millioner kroner om året, fordelt på 40-50 selskaber. I IFU investerer vi med de store virksomheder som Mærsk, Vestas og FLSmidth, men også med en lang række små og mellemstore virksomheder. Vi forsøger altid at finde en skræddersyet løsning, sådan at det passer præcis til projektet, uanset om der investeres 1 million kroner eller 100 millioner kroner. En ting holder vi dog fast i, og det er den danske partner selv skal have hånden på kogepladen ved selv at investere i projektet. Med investeringer på mere end 10 milliarder kroner i knap 800 selskaber i 85 udviklingslande, er IFU Danmarks mest erfarne investor på området. At etablere sig på fremmede markeder er ikke let, og specielt ikke, når man er en lille til mellemstor virksomhed. Der er det virkelig godt at have sådan en partner med som IFU. Hovedparten af vores investering har været en succes, men det betyder ikke, at vi ikke har haft udfordringer. Vi har jo fået en betydelig indsigt i de problemer, som virksomheder og investorer kan løbe ind i, når de investerer i udviklingslandet. Den viden og indsigtet arbejder vi i vores dagligdag, og så giver vi videre til de selskaber, vi investerer i. IFU har et bredt netværk i investeringslandene med 6 regionale kontorer fordelt over hele verden. Her sidder lokale rådgivere og følger udviklingen i IFUs investeringer dagligt. To succeed in India, access to local knowledge and local network is very important, and that is what I can provide as an Indian. And at the same time, having worked with Danish companies for the last 18 years, I also have a fairly good understanding of what they are looking for. Divas involvering i Iran og Indien har været uvurderlig, og hun har primært kunne gå ind og tage den sparring over for inderne, som vi andre ikke har kunne gøre, fordi hun forstår deres kultur 100%, hvad vi andre aldrig nogensinde kommer til. Dansk erhvervsliv har i dag næsten 12.000 virksomheder i udlandet, og samlet tjener de omkring 50 milliarder kroner hjem til Danmark om året. Langt den største del af virksomhederne er placeret i Europa og USA, mens færre indtil videre har fundet vej til de nye vækstmarkeder i udviklingslandene. Jeg ved, at det kan være en stor mundfuld at skulle etablere sig på markeder langt fra Danmark. Men hvis vi skal udnytte potentialet i de nye vækstmarkeder, er det nødvendigt, at flere danske virksomheder etablerer sig i udviklingslande.
Vi er parat til at hjælpe, så kontakt os eller besøg et af vores regionale kontorer, hvis du alligevel er derude.